Ja. Sådan. Lige. Det er spændstof. Det var lige på langs med. Ja. Jeg kunne lige mærke, at der var noget, der puffede. Det virker altså som om, der står en stime lige ude foran. Nu overhaler jeg dig. Nu har du fået den første gode fisk. Ja, det er fint. Kom nu. Ja! Yep. Stærk, Thijs. Ferskvand ude her. Prøv at se, hvor tydeligt man kan se sandovergang. Monsterfisk! Ja, så er der fisk! Kæft, den er god! Flot fisk. Godmorgen, Thijs. Godmorgen, Thomas. Så bliver der sat cykler frem. Det gør der. Godt at se dig. I lige måde. Så er vi kommet til Nordfyn, hva'? Ja, det er vi. Vi er kommet til en plads, der hedder Enbøje, Ja. som jeg holder rigtig meget af. Det er en lang halvø, eller hvad man skal kalde det. En plads med en masse sandbanker og med nogle dybe badekar inden under land, leopardbund og sten, og det skifter der hele vejen derude af. Et af de allerstørste hotspots her på Fyn. Sindssygt god plads. Og fiskene de kommer jo trækkende forbi i efteråret, fordi de skal op i Odense Fjord, og i foråret, fordi de skal ud. Og det smalder ind, jo længere du kommer ud af, så der er mindre vand, de går på, så de går lige forbi hele tiden. Og det kan have nogle fantastiske fiskerier hele året. Men de skal fiske den på en lidt utraditionel måde i dag. Vi snyder lidt, hvis man kan sige det sådan, fordi vi tager fjordsiden i dag og fisker på indersiden herovre. Det skal vi, fordi det er efterår. Og haverne de trækker ind i fjorden og op i åen nu. Og det vil sige, at yderfjorden her, den er første stoppunkt. Så de trækker med rundt, følger langs med kanten, og så kommer de ind på det lave. Der kan de samles i store flok nogle gange, hvis man er rigtig heldig, og det er rigtig godt. Jeg har de sidste par år haft noget rigtig fantastisk fiskeri herude. Jeg kan se, at vi skal cykle lidt ud. Ja, vi har lige et par kilometer foran os, ude til de gode pladser. Ja. Det er lidt sjovt at cykle. Er det mig, der skal cykle på mormorcyklen der? Nej, der må jeg sgu skuffe dig, men det bliver mig. Du får den derovre uden fjædring i, så tager jeg det tykdæk til mig selv. Den stive? Ja. Ja, jamen det skal du have tak for. Jamen, det var så lidt. Jeg har jo pakket min vadersong på tasken, fordi at vi skal ud og cykle i dag. Og vaders og cykler, det er en dårlig idé. Det kan hurtigt give utætte vaders. Men med at få det hele med, fordi der er altså lige 4-5 kilometer ind igen. Så altid lige en reserve eller 2 med i lommen, plus lidt ekstra. Og så er der afgang. Så er vi afsted. Og Thijs, man kan jo ikke rigtig komme herud, hvis ikke man har en cykel eller på gåben. Nej, de er lukket for alt kørsel herude af. Hvis man vælger at besøge pladsen herude, skal man være opmærksom på, at den første del af fjorden her på bagsiden af Enbøje, den er fredet. Og på vores vedkommende dag, der starter fiskeriet cirka 4 km ud. Nå, så er vi ved at være fremme. Ja. Og vi skal ind lige her, på den anden side af de her storpunktræer. Ja, det ser godt ud her. Ja, men der er gang i vandet, og det ser okay klart ud. Så du tror på det? Det gør jeg helt sikkert. Det er godt. Det er sådan, det skal være. Nå, Thijs, hvad skal du fiske med i dag? Ja, hotshotten. Ja. Den tror jeg på, den er god herude i dag, til det lidt lavere vand. Jeg har valgt at satse på en sådan 10 grams lige med sildeblink. Ja, jeg har fanget mange fisk på Marsilde herinde i fjorden. Ja. Så det er slet ikke noget dumt valg. Hvor skal vi starte? Jamen, jeg tænker, at vi går ned til krydset hernede, og så fisker vi stille og roligt heroppe af. Der kommer et rev herude, som kan være rigtig spændende. Det lyder som en plan. Skal vi komme i gang? Lad os gøre det. Jeg håber selv, at jeg kan vise dig noget af det gode fiskeri, jeg har haft herude. Ja. Ja, så er det her, vi starter. Ja. Og hvis nu du bare starter med at gå forrest her, så går jeg lige 10 meter længere nede. Det gør vi. Næk og bræk. Så kommer vi i gang, og det er altså spændende det her. Altså det er meget blandet med, hvad for nogle fisk vi fanger herude. Fået nogle farvede fisk, det har jeg, men jeg har fået lige så mange blanke fisk.
Og en af de pæneste fisk, jeg har fået ude størrelsesmæssigt, det har også været blank. Som I kan se, så har vandet været helt heroppe at stå i dag. Men fordi vandet er faldet så hurtigt, så ændrer vi vores strategi en lille smule. Theis han går foran nu, fisker det lille badekar af, helt ind langs med stranden, mens jeg prøver at gå lidt længere ud til omkring knædybt. På den måde kan vi 2 mand affiske super effektivt. Selvom vi egentlig går og fisker inde i fjorden, så er der alligevel en ting, der skiller sig lidt ud ved den her plads, kontra mange af de andre klassiske fjordpladser. Det er nemlig bunden. Bunden her er dejlig fast at gå på, minder meget om den hårdhed, man finder ude på kysten. Man kan godt mærke, at vi er inde i en fjord, men det er ikke sådan, at man går og synker ned. Har der været noget, Theis? Nej, jeg er lidt i tvivl om, der har været et par små hug eller noget kontakter, men der har ikke været fuld kontakt i hvert fald. Nej. Men nu er vi kommet ned til redet. Nu er vi meget tæt på, ja. Det er lidt sjovt, der ligger sådan et stort rev inde i en fjord. Ja, det går faktisk langt ud. Man kan se på redet derude af, at på venstre side, der bliver det lidt dybere på det mørkt, og på højre side, der er der lidt mere plettet. Ja. Leopardbund, når vi kommer derud af. Vi har fiskeriet af, og når jeg går og fisker kanten af nu her, og jeg kunne lige se på vandoverfladen, at jeg havde nørret med ind. Og det kan man enten se ved, at man fysisk kan se den i vandet, eller der bliver trukket et V bag ved en savn, og det var det, jeg kunne se der. Og det passer med, da jeg hæver min havn op i vandet, så drejer den af og svømmer ud af. Vi har lige sat os i græsset for at holde en lille pause, imens vi lige venter på, at fiskene forhåbentlig trækker ind på pladsen. Og i mellemtiden så kan vi jo tage en lille snak om, hvad det er for noget grej, der virker på en plads som den her i efteråret. Hvad har du i æsken, Theis? En af mine allerstørste favoritter på sådan en plads som den her, det er Nordaboblon. Jeg er specielt glad for og tager rigtig mange fisk på. Fordi det stadigvæk er fisk, der kommer udefra og har været vant til at få turbiser og ting og sager hen over sommeren, og slet ikke har glemt, at de eksisterer endnu. Og så er den her pensilen, den er rigtig god til at lave vand, og den går lidt højere end de fleste bobler. Og så er jeg selvfølgelig fan af de her hotshot, som jeg også har gået med i dag. De har en pissegod gang i vandet. Der er et eller andet over at fange de der fisk på de der lidt hjemmebyggede avn, eller i hvert fald de avn, hvor man kender lidt historie bagved. Ikke? Er det sådan, så du skifter grej alt efter, hvor du fisker? Gør jeg faktisk ikke. Nej. Det er lige meget, om jeg går rundt inde i fjorden, eller om jeg går rundt ude på en stor åbner kyst, så 9 ud af 10 gange, der sætter Nordaboblon til at starte med. Det vigtigste ved en avn, det er, at du tror 100% på, at den du sætter på den dag, den tager en fisk. Og det er jo så også en opfordring, der er givet videre herfra. Find nogle avn, du tror på. Fisk med dem. Fisk med dem i nogle forskellige situationer, nogle forskellige områder, så du lærer deres gang og bevægelser i vandet at kende. Og så skal de nok også give nogle fisk. Nå, Thomas, nu tænker jeg, at vi skal gå ud her, for der kommer et mørkt bælte, badekar, hvad man nu vil kalde det, et stykke ud. Og så går vi hen langs med det op mod den spids. Det er sådan en plettet bund også med lidt småsten i. Så tror jeg på, at fisken lige kan gå og svømme rundt. Og der er heller ikke så meget skidt i vandet, som der er herinde nu. Nej. Der var fisk. Nej! Fuck! Ej, satans. Nu har Theis lige haft fisk med inden. Derhen, hvor han står, så man kan godt se det på ham nu. Han tager nogle små, lidt hissige kast kort ud
i forhold til, hvor han står, for at se, om han kan få fisken til at vende rundt og komme med ind igen? Jeg når lige at føle en 3-4 hug. Da wobleren den er ved at være tæt på mig. Og så da jeg ikke kan rulle længere ind, så lader jeg den bare synke. Og så kommer hugget. Hvor irriterende, mand. Håber, der er flere. Jeg gør det, jeg varierer min indspænding fra gang til gang. Fordi nu er det jo bare med at finde ud af, hvad de vil have. Det jeg gør, når jeg får spændt næsten hele ind, ligesom jeg har den nu her, så stopper jeg lige med at rulle ind, og så trækker jeg den, så jeg kan se avnen, og gerne lige så den daler som et spændstop, fordi det er tit, de følger med helt ind. Nej! Han bliver ved derhenne, så har han lige hugget igen. Helvede! Så nu prøver jeg også at sætte en kystwobbler på, så måske kunne være den, der gør, at jeg også kunne få en fisk eller 2 med ind. Jeg når lige at kalde hugget, og så går der 3 sekunder, så sidder den på krogen i 1 sekund. Nu sker det. Det er jeg sikker på. Kom nu, kom nu. Ja! Jeps! Stærkt, Theis! Sådan. Så har vi fundet dem. Det er 3 fisk inden for ikke særlig meget tid, men er ikke så stor. Ups. Se om vi kan få fat i den lidt fredeligt her. Fint. En lille fisk, der tager en stor nordwobbler. Det er imponerende. De er ikke kede af det. Det er en dejlig lille blank en. Det er godt. Endelig. Du har godt nok også haft nogle stykker med ind. Jamen, der har været lidt kontakt nu, så det er mere fisk lidt effektivt nu. Den her får friheden, så kan vi fortsætte. Sådan. Super, mand. Kanon. Nu skal vi bare have en til dig. Ja. For dybt skal vi i hvert fald ikke rende. Nej. Så de kommer lige herinde foran stangen hele tiden. Okay. Og jeg har mærket dem. Jeg ruller. Der var der en til. Samme størrelse. Forholdsvis tæt på os. Det hugger lige spindstoppet. Helt inden foran, lige når jeg stopper med at rulle ind og skal til at trække den til mig i stedet. Lidt tykkere. Lige et nummer et par centimeter større. Den er ikke krogt ret godt. Ja, den skulle alligevel. Ja. Den fik sin frihed. Nå, lidt tykkere, nummeret længere. Så er der lidt fisk inde. Går du bare og skubber den foran dig og holder den væk fra mig? Jamen, jeg synes ikke, du skal have lov at fange noget. Jeg har hørt dig prale med, at du fanger flest, så... Endelig fandt vi dem. Det krævede lidt. De har flyttet sig noget i forhold til hvor de plejer de sidste par uger, at jeg har været her. Og der har vi fanget dem der, hvor vi startede, men de kan svømme. Og sidste år ved samme tid, der var det her, jeg gik alene med dem. Der blev jeg overrasket over, det var hernede, jeg fandt dem for et par uger siden, så de driller, og vi bliver aldrig kloge på det. Men så var det nok heller ikke så sjovt at fange dem. Nej, hvis man bare gik ud og vidste, at nu er der masser af store fisk. Ja. Ja. Sådan. Fint. Lige et spændstop. Det var lige på langs med. Ja. Det er utroligt. Ja, den er fin. Jeg kunne lige mærke, at der var noget, der puffede. Så fik den lige et par omdrejninger, så jeg et lille spændstop. Den er fandme tyk, hva'? Der røg den af. Sådan. Tillykke med det, mand. Sådan. Men det er sjovt, når man går på sådan et sted med alt det sand og det her. Så det er lige sådan, at man rammer de der mørke felter, så er det bare der, fisken står. Og det er hver gang. Ja. Nå, Theis, skal vi kalde det en dag? Ja, det tænker jeg. Nu har vi fået det fisket godt af. Vi fandt fiskene, og vandstanden er ellers perfekt, men de store bølger gør, at der blev lige en tand for meget skidt og lort på det stykke her. Men du skal i hvert fald have tak, fordi du viste mig den her plads. Den var jo rigtig spændende. Jamen, velbekomme da. Det blev jo en god dag. Og sidder I derhjemme nu og vil se nogle af de flotte fangster, som Theis har haft herudefra,
så kommer der et par stykker af dem her. Så er vi igen på vej ud på Odden. Og når man taler om Enebørode, så kan man jo ikke også undgå at tale om fiskeriet på yderkysten herude. Vi er i sensommeren. Nu skal vi ud og prøve det yderste stræk herude. Nu skal fisken så småt begynde at tænke på, at de skal op i åen, og det her det er jo nærmest udmåningen af Odense Fjord. Så det er motorvejen for dem, hvor de svømmer lige igennem. Nu har jeg jo kigget på et luftkort over området her, og jeg kan jo se, at der er nogle rigtig gode badekar helt inden foran land. De går helt ind under land, og det er dejligt dybt vand. Der er en god strøm her hele tiden. Når man snakker om ydersiden, så er det jo også et rigtig langt stræk, hvor der godt kan være mange lystfiskere på. Der kan være rigtig mange herude, og det er et meget populært sted, men der er også næsten 8 km vand. Thijs, du kalder det her stræk den dovne. Hvordan kan det være? Jamen, det er jo nok kommet af, at der ikke er så langt til den plads her. Det er jo det første badekar på turen, som jeg godt kan lide at fiske. Ja, det ser jo rigtig lækkert ud her, Thijs. Skal vi komme i gang med at fiske? Det synes jeg. Knæbræk. I lige måde. Så kommer vi altså i gang med fiskeriet. Og foran os, der venter mange kilometers rigtig lækker kyststrækning. Der er fisk. Sådan, Thijs. Den er ikke så stor. Nej, det er en. Nå, den røg af sig selv. Den gjorde ikke noget. Den var ikke så stor, så det var fint, at jeg ikke skulle hen og have fingrene på den. Og vi er kun lige startet. Ja, det kan kun blive godt. Bestemt. Kastet lige før, der havde jeg også hugget derude. Kom lige et halvlangt spændstop. Ej! Der var hug igen. Det havde jeg også. Og der igen. Det virker altså som om, der står en stime lige ude foran. Det er lige på kanten af det mørke her. En lille bitte en, der selvfølgelig skal ud igen. Men flot er den. Fedt. Men selvom de små fisk er ude, så siger erfaringen os, at de store de svømmer også rundt imellem. Så vi giver det lige et skud. De bliver ved at pille derude. Så er der fisk igen, Thijs. Sådan, mand. Jeg tror, det er en af de samme størrelse igen, men der må være større fisk i flokken derude også. Det er lige ude på kanten af vores badekar her. Det er lige på slutningen af det stykke, vi skulle fiske nu. Det er lige efter bogen. Vi var ikke andet end lige kommet ned til det næste stræk, før Thijs så en fisk derude. Og det er jo det, der kendetegner den her plads lidt, specielt på ydersiden. Det er netop, der kommer alle de der trækkende fisk forbi. Så det ene øjeblik, så kan vandet være fuldkommen blankt, og det næste øjeblik, så bliver overfladen brudt af en rigtig fin fisk. Jeg så lige en blankside, der lige vendte rundt op i overfladen. Det kan godt betale sig at gå og holde lidt øje, når vi vader hen til næste stræk. Jeg tror altså godt, de kan stå lige inden foran her. Ja, det var nu et stykke ude. Jeg havde et lille... Hov. Jeg havde hugget igen. Jeg havde følger der. Og hugget igen. Ja. Ja, den er okay, den der. Sådan. Sådan. Nu er den lidt pænere. Ja. De er her. De begynder at have en flot farve nu. Ja. Sådan. Flot lille fisk lige omkring 40. Ej, den er fin, den her. Sådan, mand. Det var lidt pænere. De er derude. Nu overhaler jeg dig. Nu har du fået den første gode fisk. Ja, det er fint. Så tager jeg den på 2-3 kilo. Så skal jeg nok gå og samle den op, den du går forbi.
Høj, der var fisk op. Ja, jeg så godt... Jeg plejer ellers at hugge dem der, når de vender på den måde der. Ja, lige præcis. Ja, fordi den virkede aggressiv, altså den måde, den brød overfladen på. Ja, der var hug. Jeg så den lige bryde overfladen, da den gokkede til den. Ja. Ja, nej. Ja, ej. Den virker til gengæld god. Jo, den er. Ja, den gør. Der plejer at være en lille hul her. Altså, jeg synes altid, der er en fisk her. Ja. Fin lille en. Det er en god plads for alle aldersgrupper og alle niveauer af fiskere. Ja. Du har på den ene side af tangen, der har du det der klassiske fjord-mudderbund. Ja. Og herom, der har du lækker kyst med badekar og alt det ræste, ikke? Der er bestemt lidt for enhver smag herude. Det er der. Det er jo et oplagt sted at tage ind på en plads som det her. Med en madpakke i tasken og masser af tid. Meget flot færgen eller skibet derude nu, når solen lige rammer den. Det er meget Jeg godt. kan ikke stå og kigge på færgen nu med den der fisk, der lige sprang der, Theis. Den var 12 cm lang. Ej! Altså, du skal ikke gå og stikke de store. Du ved, du skal have den med ind, ikke? Helvede, jeg blev helt bange, mand. Jeg lavede spændstop, så gjorde jeg sådan her. Slækkede på linen, så stramte den ud. Den nåede nok også at stikke sig. Kastede du det over? Ja. Jeg tror, jeg kommer til at kaste lidt på tværs. Gjorde du det? Jo. Ej, var der en lille en også? Der var den af. Vi går og kaster kort nu, fordi at vi har flere fisk gående i det lille badekar lige foran os. Hvis man kigger over vandet, så kan man se, at der er sådan et tankbælte lidt ud, måske en 20 meter, og så kommer der en sandrevle derude. Og det er på indersiden mellem mig og revlen, at vi har fisken. Jeg tror, det er et kort. Jo, der skal du fisk. Hornfisk, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad det er. Lige ude med det sandet. Det må være en hornfisk, det der. Der er ingenting derude. Det er ren sandbund. Ja. Så var det der lige lidt andet end havet også. Den rører sig med ham. Det er noget af en god størrelse på en hornfisk, det her. Theis, det blev til et par fine fangster her på en båd. Ja, det har været noget rigtig godt fiskeri, vi har haft her, og der er næsten altid en fisk at finde. Og nogle dage, der er der mange større fisk. Nu er vi jo stoppet halvvejs ud mod fyret derude. Kan man forvente flere gode pladser derude af? Der er rigtig mange gode pladser hele vejen derude, og flere badekar. Når du så når helt ud til fyret, jamen, så kommer der et dejligt stykke med en masse strøm helt ind under land. Og så er det jo også det, du ligesom kan være heldig måske at fange makreller, eller? Man kan være heldig det hele, makreller og hornfisk. Fladfisk til dem, der ved det. Du kan fange det hele herude. Jeg er i hvert fald blevet hugt på den her plads, og det er stensikkert et sted, hvor jeg kommer tilbage igen. Helt sikkert også et sted, man kan finde mig og Naja herude i løbet af de næste par måneder.